Jeg vil vise, hvordan man kan beregne middelværdien af et grupperet observationssæt, og det konkrete eksempel er aldersfordelingen på den lille ø Læsø. I en tidligere video fik vi opstillet en tabel over observationsintervaller og intervalhyppigheder. Så vi har altså nogle observationsintervaller her, som svarer til aldersgrupper, aldersgruppen fra 0 til 10 år, fra 10 til 20 år, og hyppighed, som jo er antallet af observationer, 121 af beboerne på Læsø, er mellem 0 og 10 år. Det var det i hvert fald den 1. januar 2014. Nu vil vi gerne beregne en slags gennemsnitsværdi. Det vil sige, at vi ville jo gerne have kendt alderen for hver enkelt beboer på Læsø, fordi så kunne vi have lagt alle aldrene sammen og divideret med antallet af beboere, 1808, og så havde vi haft den helt præcise gennemsnitsværdi. Men den oplysning har vi ikke. Vi har kun de her summerede oplysninger, altså vi ved, hvor mange der er i de forskellige 10-års intervaller her. Så vi kan beregne en slags gennemsnitsværdi, og vi vil kalde det middelværdi. Så middelværdien er altså ikke præcis gennemsnitsværdien, men det er en slags gennemsnitsværdi. Nogle gange bliver det også kaldt for middeltal. De tre begreber her dækker over mere eller mindre det samme. Så hvis vi nu kigger på det første interval fra 0 til 10 år, så er en gennemsnitsalder i det interval, det må jo være 5 år. Og der er 121 børn i det interval, altså mellem 0 og 10 år. Så 121 beboere er i gennemsnit 5 år. Så de bidrager jo med 5 gange 121 til den samlede alder på øen. Det næste interval fra 10 til 20, jamen de beboere i det aldersinterval, de er i gennemsnit 15 år. Så de bidrager med 15 gange, og der med dem er der 152 af, så det må være 15 gange 152. Det er deres bidrag til den samlede alder på øen. Og det kan vi jo blive ved med hele vejen ned igennem alle intervallerne. Og i det sidste interval fra 90 til 100, der er gennemsnitsalderen 95, og der er 25, der er i gennemsnit 95 år, så får vi altså her regnet den samlede alder ud på Læsø. Og hvis vi så dividerer det tal med antallet af beboere, som jo var 1808, ja, så får vi en slags gennemsnit, nemlig det vi kalder for middelværdien. Og det regner man ud til 52,3 år. Så beboerne på Læsø er altså i gennemsnit 52,3 år. Og den måde, vi regnede det ud, det var simpelthen ved at tage alle interval midtpunkterne og gange med, altså interval midtpunkterne og gange med hyppigheden, og lægge sammen hele vejen ned, og så til sidst dividere med antallet af beboere på øen, og så fik vi middelværdien. Man kan også godt beregne middelværdien på grundlag af frekvenserne i stedet for hyppighederne. Og det kan der være en lille beregningsmæssig besparelse i, så det vil jeg lige vise. Hvis vi ser på regnestykket her, den her brøk, så vil jeg prøve at skrive den på en anden måde. Der står jo en sum af led heroppe i tælleren, som alle sammen skal divideres med 1808. Så vil jeg gøre det, at jeg vil splitte op i flere brøker, og dividerer 1808 op i hvert led for sig. Så skriver 5 gange 121, det er det første led, så bliver det divideret med 1808, plus det næste led, det er så 15 gange 152, divideret med 1808, og så videre og så videre. Og det sidste led, det er 95 gange 25, divideret med 1808. Så det er præcis det samme,
bare skrevet på en anden måde. Jeg har bare delt op i flere brøker. Og så bruger jeg nu en af reglerne fra brøkregning, der siger, at man må godt tage en af faktorerne i tælleren ned foran brøken. Og jeg vælger at tage 5 ned foran brøken og gange med 121 divideret med 1808. Det er præcis det samme. Altså det her er præcis det samme som det her op. Der sker ikke noget ved at tage en af faktorerne i tælleren ned foran brøken. Og det gør jeg også ved de næste brøker. Jeg tager 15 ned foran brøken og ganger med 152 divideret med 1808. Og det sidste led, det hedder så 95 gange 25 divideret med 1808. Og grunden til, at jeg gjorde det, det var, at nu kan jeg se det her 121 divideret med 1808. Det var jo præcis det regnestykke, vi brugte for at beregne frekvensen 6,7. Fordi der sagde vi jo hyppigheden divideret med antallet af observationer, så har vi intervalfrekvensen. Og 152 divideret med 1808, jamen det var jo præcis sådan, vi regnede 8,4% ud. 152 divideret med 1808. Så i virkeligheden, så står der altså her, interval midtpunktet, det var 5, den første, gange med intervalfrekvensen, altså 6,7% eller 0,067 plus. Og i det næste led, der har vi så 15, det vil sige det igen interval midtpunktet gange frekvensen 8,4% eller 0,084 plus og så videre og så videre. Og det sidste led, det er så 95, som jo er interval midtpunktet for det sidste interval, gange med frekvensen for det sidste interval, som er 0,014. Sådan. Så sådan kan man altså også regne middelværdien ud ved at sige interval midtpunkt gange frekvens plus det næste interval midtpunkt gange frekvens hele vejen ned og lægge sammen. Og så finder man selvfølgelig, at det bliver samme værdi, som vi regnede ud før, altså 52,3 år. Og der er en lille beregningsmæssig besparelse, fordi at vi skal ikke dividere med 18,08 til sidst.